helt almindelig arbejdsdag for mig, den er altid meget forskellig. Der er mange dage, hvor jeg er ude på broerne og løber rundt og laver tilsyn og eftersyn. Nogle dage, der sidder jeg foran min computer hele dagen og skriver rapporter og laver andre ting. Og nogle dage, der er jeg ude i møde hele dagen. Så en helt almindelig arbejdsdag her på kontoret, det er der næsten aldrig. Jamen i Rambøl, der er rigtig, rigtig mange muligheder for at lave ting ud over arbejdstiden. Jeg har også meldt mig ind i vores fitnessklub, hvor der er forskellige hold, boksetræning blandt andet. Sidste år, der deltog jeg i Vasaløbet sammen med en lille gruppe danskere herfra og mødtes med svensker og nordmænd fra Rambøl-kontorerne. Og det var en rigtig, rigtig sjov oplevelse. Vi var ikke særlig gode, men vi havde en rigtig, rigtig sjov. Og derudover, så er der jo sjove arrangementer hele tiden. Der er vinsmagning, og så er der de store fester, som Rambøl holder, som også er rigtig, rigtig sjove.